er jo godt klar over, det er liv og død. For os var det vores arbejde, ikke? Alt, hvad der kunne flyve, skulle op til Skagerrak. Jeg var helt 100, for jeg vidste, hvad det var, der var skyld i det der. September 1966. Det er en dato, der er printet ind i en masse menneskers liv. Det er den dag, hvor MS Skagerrak stævner ud fra Kristiansand med kurs mod Hirtshals. Den synkefri færge når dog aldrig sit mål. Med 144 passagerer ombord går den ned ud for Lønstrup og ligger den dag i dag på havbunden. Og så ringede de fra redningscentralen, at Aalborg og Skrydstrup og værløshelikopteren skulle skynde sig op. Alt, hvad der kunne flyve, skulle derop til Skagerrak. Og så gik der ikke ret lang tid. Så ville de have en helikopter mere derop, nummer 4, og det havde vi mandskab til. Og så ville de kunne hjælpe mig også at have nummer 5 op, og det var så mig. Forliset er en del af den nordiske skibshistorie og omtales ofte som et mirakel. Især redningsindsatsen imponerer. Der var 10 meter høje bølger derude. Og der blev brugt redningsbåde foruden redningsflåder og redningsbåde. De slår altså hårdt, når man sætter en mand ombord, og der er 10 meter bølger. På flyvestationen i Aalborg følger pilot Leif Hansen forløbet. Der er ikke meget tid. Færgen tager vand ind og er begyndt at krænge. Kvinder og børn er de første, der kommer i redningsbåde, og flere må springe i vandet og kravle op i redningsflåderne. Så det, man normalt gjorde, det var at samle op med redningsmand. Så kører man den nødstedt op, kører redningsmanden ned igen. Men i det her tilfælde, der var man nødt til at frigøre sig. Så redningsmanden blev nede i båden og koblede simpelthen de nødstedte på, efterhånden som snoren kom op og ned. En af dem, der deltager i redningsmissionen, finder vi i dag på Turø ved Svendborg. Og vi fløj alt, hvad vi kunne. Vi fløj faktisk mere, end vi måtte. Vi fløj over 120 knop i timen for at komme derop. Og det er knap nok 250 kilometer, men vi kom derop ret hurtigt og kom i sving med det samme. Vagn Dahl er ung pilot dengang. Han husker tydeligt den dag. Altså, der er en del mennesker på stranden og kigge ud over, for det var ikke så langt fra kysten, vel? Og så, når jeg kommer derop, kan jeg jo se de andre helikopter, der opererer ude i vandet. Ikke? Og så lå Skagerrakfærgen der, og den lå lidt skævt. Ikke meget skævt, men lidt skævt. Og så fløj vi ud over havet, og så fandt vi en gummibåd, hvor der sad nogle mennesker. Og vi tænker meget alvorligt over det, fordi vi er jo godt klar over, at det er liv og død. Nyheden om forliset gør stort indtryk på Eigil Thomsen. Det er der en helt særlig grund til. Han arbejdede på Aalborg Værft dengang og havde kort forinden foretaget eftersyn på færgen. Jeg var helt 100, for jeg vidste, hvad det var, der var skyld i det der. Det er med mig og min makker, der fik vi til opgave det hele. Vi lavede den porten, ikke porten, der skulle gå den efter og det hele. Og i den situation, så stadigvæk, der var sådan, jeg ved ikke, man kunne forestille nogle forbrydere, der skulle sættes på. De skulle i hvert fald bruges, når der var hård vejr. Sådan en gaffel, man synes, så spænder dem, og den var vi ved at gøre gangbare alle sammen. Så kom enten var det tredje eller anden styrmand. Det skulle vi ikke gøre. Det ville de ikke betale for det brugte de aldrig. Og så blev jeg diskuteret lidt, og sådan, jamen, de skal jo bruges. Og det hele. Så kontaktede vi vores mester og forklarede ham dog, at det hele sådan hang det samlet der, det hele. Det ville han ikke, og det hele. Jeg havde så heller ikke diskuteret med dem. Altså. Så blev det bare, dog, at det hele, så var det der. Der blev ikke gjort mere ved det. Han har en viden, men har fået mundkurv på. Den pensionerede pilot fra Aalborg Flyvestation tænker mange gange på, at det kunne have endt med den helt store tragedie med mange omkomne. For piloterne havde ikke fået meget erfaring i at flyve de nye Sikorsky-helikopter, som man kun havde haft i et halvt år før forliset. Og vi havde ikke den store succes, fordi der var noget mere blæst, når man skulle samle op fra rotoren. Den trykker så kraftigt, så vi havde svært ved at få selve opsamlingen i gang og få fanget gummibåde og så videre. Leif Hansen er i dag overbevist om, at øvelsen, man havde kort forinden, har en afgørende betydning. Og derfor både
de nødstedte og piloterne i redningseskadrillen en god øvelse i at samle op. Og den var vi netop blevet færdige med, den øvelse. Så vi var helt på dupperne. Hvad tror du, det egentlig kan betyde i sådan en sammenhæng her? Det betyder rigtig meget. For så er det rutine. Så er det ikke noget, man skal til at lære, og vi havde haft rigtig svært ved det. Det har været flot, det de har lavet. Det er det hele på reddet, sådan det hele der. Og så når man tænker på det, det går vi undgå, tror jeg. Det er min mand. Det kan godt være, at der er nogen, der vil knurre nogen gang. men det mener jeg helt bestemt. Altså, fordi det er, jeg mener, hvis de har været spændt, alle de der forbrydere der det hele, så tror jeg ikke, de kunne have slået ind. Vagn Dahl tænker ofte tilbage på forliset. Et forlis, der også rummer muntre minder. Vi var så heldige, at vi kom til en gummiflod, hvor der lå en masse søde børn. Og dem fik vi op til os. Og de var jo fuldkommen som normale børn, og de skulle op og se cockpittet og snakke om alt muligt andet end færgen. Så det var rigtig dejligt. Så vi blev glade.